blot for at se på Smilende Susie. Susie, hun havde de planer, var vigtige. Hun havde ingen grund til at være så forsigtig. Først vil jeg bære studinen, så Susie. Så kommer drømmen, når børn er med Husi. Og dermed fik drengene alle en næse. Og hun fik fred og ro til at læse. Spændende er for mig at forblive med Smilende Susie.